Velkommen til Synshandicappedes teknik, hjælp og anmeldelser. Jeg hedder Christian, og det her er min smartphone-historie. I 2010 blev jeg blind i sommer om sommeren, og havde i en periode en knaptelefon, Nokia C5, som jeg ikke var tilfreds med. Nej, det er ikke en smartphone, men det kommer her. Fordi jeg hørte fra en ven, som var synshandicappet, at man godt kunne bruge iPhone med tale, og så var jeg helt solgt. Så i november 2010 fik jeg min allerførste smartphone nogensinde, som var en iPhone 4, og jeg var rigtig glad for den. Jeg gik ikke synderligt meget op i teknik på det tidspunkt, men jeg var glad for at få en iPhone, så jeg havde mulighed for at kunne bruge en touchskærm. Jeg havde mulighed for at kunne gå ind på Facebook og læse nyheder, som jeg gjorde rigtig meget i dengang, og så beskeder telefon, og så det, at jeg kunne bruge den som en iPod for dengang. Og jeg var rigtig glad for at få den her iPhone 4. I november 2012 skiftede jeg min iPhone 4 ud med en 5'er, og grunden til, at jeg fik en 5'er, var på grund af det her designskift, der kom i 2012 på iPhone. Den blev jo lidt mere aflang stadigvæk, det her kantede design, som vi kender fra iPhone 12-modellerne også, og så en aluminiums bagside. Men telefonen i sig selv var jeg rigtig, rigtig glad for. Men i 2013 igen i november, der synes jeg, at der kom en smart funktion i de nye iPhone 5S. En ny iPhone 5S, som var det her Touch ID, hvor vi så det første gang blev lanceret til en iPhone. Og der var jeg egentlig solgt på grund af den sikkerhed, som jeg følte, der var i det. Så derfor solgte jeg min iPhone 5 og købte mig en iPhone 5S med 16 GB i silver. Og den eneste grund til, at jeg fik den, det var på grund af det her Touch ID, og det var jeg faktisk rigtig, rigtig glad for, endelig at Apple havde implementeret sådan en form for sikkerhed. Brugte den stadigvæk primært som en beskedtelefon, Facebook, musik er en, og så til kalender og mail. Ganske simpelt var det en, det jeg brugte den til. Så sker der det i november 2014, der gik Apple hen til at designændre deres iPhones endnu en gang, så de fik de her mere runde designs, som vi havde fra faktisk 2014 og så frem til iPhone 12 kom. Og det var en iPhone 6 Plus, jeg valgte, og jeg tænkte, den her 5,8 tommer skærm, den ville være meget tilpas for mig. Eller 5,7 tror jeg faktisk var. Den ville gøre mig rigtig godt tilpas, den her størrelse. Jeg kunne godt lide store telefoner, men jeg fandt faktisk også ud af, at på det her tidspunkt var mit temperament slet ikke sat op til en iPhone 6 Plus overhovedet. Jeg var faktisk rigtig, på mange måder, rigtig træt af at bruge den her iPhone. Det var ikke nogen dårlig iPhone, det var en iPhone 6 Plus, som var i silver, med 16 GB stadigvæk, havde ikke behov for mere. Men der skete jo så det året efter, at de her iPhone 6S og 6S Plus modeller blev lanceret, og jeg gik ind og tænkte, jeg skal ikke have en plus mere. Så derfor fik jeg faktisk en iPhone 6S. Og det, som var forskellen for mig på 6S'erne og 6 Plus'erne, var selvfølgelig størrelse, men der var også kommet det her 3D Touch, som Apple er gået væk fra i dag, hvor jeg troede, det kunne bruges meget mere funktionelt. Det kunne det desværre ikke. Men det var ikke det, der gjorde, at jeg decideret købte en iPhone 6S. Og det var en iPhone 6S i Space Gray også, med 16 GB igen. Stadigvæk ikke behov for mere på en mobil enhed. I oktober 2016 lancerede Apple jo så de her iPhone 7 og 7 Plus modeller. Som den store forskel i Plus-modellen var, at den nu havde to kameralinser, og iPhone 7 og 7 Plus havde jo så desuden den her haptiske feedback, når du trykker på hjem-knappen. Så teknisk set, så trykker du ikke på den her hjem-knap, men du får en feedback, så du snyder din hjerne til tro. Det synes jeg lød rigtig, rigtig smart, og jeg var egentlig fint frisk med min 6S, men jeg fik et godt tilbud på min 6S, og derfor solgte jeg den, så det ikke var ret dyrt for mig at købe en iPhone 7. Så jeg fik en iPhone 7 i black, det er jet black, og så var vi oppe på en iPhone 7 på 128 GB. Og det var, på det tidspunkt var jeg begyndt at have rigtig meget fil læring på min iPhone. Og det var alt for lydbøger til dokumenter og til egne optagelser, som jeg godt ville til at lægge på enheden. Derfor kunne jeg altså have noget med lidt mere gas på, og derfor fik jeg 128 GB.
I november 2017, der skete der jo også en lille designændring. Ikke i selve formen, men den her hjemknap, som vi havde kendt i helt tilbage, da den første iPhone i 9. januar 2007 udkom, den her hjemknap, den forsvandt, da iPhone 10 udkom sammen med iPhone 8 og 8 Plus. 8 og 8 Plus beholdt hjemknappen, men iPhone 10, den her 5,8-tommer skærm, næsten lige så stor som iPhone 7, 6 og 6S, men ingen hjemknap gjorde, at du havde en større skærm. Og det synes jeg var produktivt. Og adgangen til at kunne låse din iPhone op, var jo det her Face ID, som lavede den her tredimensionelle scanning af ens ansigt, for at man kunne låse den op. Her synes jeg virkelig, at det rykket på en iPhone til at være premium materiale, hvad du havde glas, og rammen var lavet i et rustfri stål, og nu begyndte det altså at være en rigtig flot telefon, synes jeg. Og derfor valgte jeg at købe en iPhone 10. Den havde 64 GB, det var rigeligt, det fandt jeg ud af med min iPhone 7, der var jetlag, at jeg lå cirka på 48 GB med den, og derfor skulle jeg altså have en 64, det var rigeligt til mit temperament. Og nu havde jeg jo brugt iPhone siden 2010, og jeg har været rigtig glad for at bruge iOS-platformen. Men december 2018, der fik jeg et nyt arbejde, og jeg blev tilbudt en ny arbejdsmobil, jeg selv skulle vælge. Og jeg følte mig klar til at prøve af i et nyt univers, som i stedet for at køre på iOS og iPhone, så var jeg klar til at prøve Android af, da det alligevel var en arbejdstelefon, så det var ikke, fordi det ville være et problem for mig i den forstand. Men det, som jeg var lidt træt af ved iPhone på det tidspunkt, det var den her kompromis, man må leve med. At du får den her besked-app, værsgo, det er den, du skal bruge. Din filhåndtering, den skal gøres sådan her. Og derfor var jeg klar til at springe på en Android, fordi at filhåndteringen, den er du meget mere herover. Du tilslutter den eksempelvis til din Windows-computer, og så har du simpelthen adgang til alle filer på enheden, eller du kan lægge filer ind via et kabel og din telefon på din computer. Og det der med at få et system, man meget mere kan personligt gøre. Så i december 2018, der fik jeg en Samsung Galaxy Note 9. Den var en rigtig dejlig telefon. Det er jo den her, de her Note, det er jo de her Samsung-telefoner, sådan en indbygget S-pin, som kører via Bluetooth. Den havde en fingeraftrykssensor til at scanne et fingeraftryk bagpå, og så havde den her 6,1-tommer store skærm, eller 6,4-tommer store skærm. Det var jo ret stort, når man kom fra en iPhone på 5,8, men jeg synes virkelig, at telefonen lå behageligt, og det var et lækkert design. Men det tog mig lang tid at vende mig til på Android, men det faldt mig heldigvis ind, og jeg var rigtig glad for måden, du kunne bruge det her på. Så derfor skete det i november 2019. Tilbød min arbejdsgiver mig igen at kunne få en ny arbejdstelefon, da jeg er til at være ude af huset og arbejde. Så gav de mig en Samsung Galaxy Fold, så jeg havde en slags tablet med mig, når jeg var andre steder henne. Og det betyder, at den her Fold, det er jo en meget, meget speciel telefon. Det betyder, at den her Fold har jo en 4,6-tommer skærm, første generationen havde, og den nye Z Fold 2 har jo en 6,1 foran. Men så skal du forestille dig, at man kan åbne den, og så åbner du op for en skærm på 7,2-tommer. Og så har man jo lige pludselig mulighed for at bruge en slags mini-tablet. Det er lidt hen af en iPad-mini-størrelse. Det er 0,7-tommer i forskel. Og det var en rigtig, rigtig lækker telefon, men det var stadigvæk en arbejdstelefon, og privat var jeg faktisk klar til at skippe og bruge iPhone. Så derfor gjorde jeg det i december 2019, at jeg valgte privat at få mig en Samsung Galaxy Note 10 Plus. Og det var måske et sats, men jeg var klar til at stoppe helt med at bruge iPhone på det tidspunkt. Og den her Note 10 Plus var med 256 GB, og den havde 12 GB RAM. Så det kan I godt høre, det er rigtig mange lækre sager, man nævner sådan kort der. Hvis vi tager Folden, havde den også 12 GB RAM og 512 GB intern plads. Men de her to telefoner skulle så bruges hver for sig, og jeg var rigtig glad for min Note 10 Plus'er. Folden, det var et arbejdsredskab, så den blev brugt i forhold til det. Men jeg var rigtig glad for at bruge det her Android, og jeg var meget, meget, meget
godt tilpas med at bruge min Note 10 Plus. Og den blev faktisk brugt i form af alt fra det her, jeg nævner med filhåndtering til min egen personlige gang af Android. Og jeg er i hvert fald rigtig imponeret over, hvordan Android fungerede det her. Men der skete faktisk det, et halvt år efter begyndte jeg at savne at bruge en iPhone, altså iOS-softwaren. Den her tilgængelighed i nogle ting, som når du skal ind på e-boks med en app, eller når du skal tænke, der er altså bare tænk på en iPhone, der kører meget mere smidigt. Så i november 2020 vendte jeg tilbage til iPhone og fik mig en iPhone 12 Pro Max i Space Gray med 256 GB intern plads. Men jeg bruger stadigvæk Android som et arbejdsredskab, så der har jeg faktisk min Note 10 Plus, altså til at være arbejdsredskabet, og det er den perfekt til. Og min iPhone 12 Pro Max, den bruger jeg i hele hverdagen til dagligdags ting og sådan noget. Og skal det være mere blad og gadget, jeg skal ind og sidde og nørde med, så hiver jeg min Galaxy Note 10 Plus frem, for at kan sidde lidt med den og hygge mig med lidt nørderi. Men så fik jeg mulighed for at få en Android-telefon her i april i år 2021, og der tænkte jeg, at jeg egentlig var klar til at sætte det her Android-univers af på Google Pixel-telefonerne, som er den her rene Android-brugerflade. Og det er tilgængelighedsmæssigt, at det er det bedste Android at bruge med Google TalkBack. Software-opdateringsmæssigt får du altid din software-opdatering, når de går fra Android 11 op til Android 12, før alle andre. Du får også dine månedlige sikkerhedsopdateringer en gang i måneden. Det gør du selvfølgelig også på mange andre platforme. Så derfor valgte jeg at tage imod og få en Google Pixel 4a. Google Pixel 4a bliver ikke brugt som en privat enhed. Det er stadig min iPhone 12 Pro Max, men den her Google Pixel 4a, den bliver brugt som en test, kan man godt kalde det, til det her Google Pixel enhedsstyresystem. Simpelthen hvordan det er sat op, og jeg kan fortælle jer, at det fungerer på mange måder, ligesom alle mulige Android gør, men deres brugerflade er simpelthen gjort så simpel at forstå. Så det er også altid en Google Pixel, jeg vil anbefale til den, der vil have den simple og rene Android-brugerflade, men det er en Samsung til dig, som skal være mere produktiv. Men jeg vil helt klart anbefale dig iOS, hvis du bare skal bruge det simple. Selvfølgelig kan man godt pille og nørde med en iPhone, men Android, der kan du virkelig gå ind og lave ting og sager i indstillinger og alt muligt. Og hvis du er træt af at bruge den her kalender-app, så henter du bare en ny og gør den til din egen personlige. Hvis du er træt af at bruge den besked-app, som Samsung eller Google som standard giver dig mulighed for, så henter du bare en anden. Og det samme gælder fra din filhåndterings-app. Hvis du ikke eksempelvis vil bruge Google Files som fil, din file manager eller din filhåndterings-app, så kan du eksempelvis hente en, der hedder CX File Explorer, og bruge den på Android. Så det elsker jeg ved Android. Med iPhone, der er jeg virkelig, virkelig glad for en ting, og det er altså VoiceOver's måde at fungere i softwaren. VoiceOver er helt klart den bedste skærmlæser, der findes. Det er en smartphone, du spørger mig. Der er flere indstillingsmuligheder, den kan bedre tilpasses. TalkBack kommer lige så stille med, men halter bagefter, og derfor vil en iPhone altid højst sandsynligt nok være min primære enhed, og så vil jeg have en Android på sidevognen til at kan pille frem og kan nørde lidt med. Det var min smartphone-historie. Der var nogle stykker hen ad vejen. Jeg har været glad for mange af dem. Skal jeg vælge den bedste smartphone, jeg nogensinde har haft og allermest glad for, så er det faktisk min iPhone 4, for der forholder jeg mig egentlig ganske simpelt til noget. Det er den lykke, den gav mig ved, at jeg fik en smartphone. Den var stor, og derfor får min iPhone 4 den største kærlighed sendt afsted. Jeg håber, I synes, at det var interessant at høre om min smartphone-historie. Ellers har jeg ikke så meget at sige end peace.